arbejderen der, så fik jeg faktisk sat det nye studie op. Det var lige en hurtig rundvisning. Jeg synes faktisk, det er blevet meget fedt. Nå, lad os komme i gang med dagens program. Så lykkedes det vist at få styr på det hele, at mikrofonen hele det kører godt. Velkommen. Velkommen her til søndagsvloggen. Det er jo den første søndag her i advent. Altså, det er det selvfølgelig ikke. Det er den første søndag i 2022. Og det har været en af den slags starter på et år, som man kan forvente som sådan en start. Nu er man har sat sig rigtig mange ting for, og hvor meget af det har man nået. Ja, måske ikke lige helt så meget, som man havde håbet på. Faktum er jo bare, at tiden går ufattelig stærkt i den første uge. Det har det i hvert fald gjort for mig. Hvordan er det egentlig gået med dine mål? Altså, mine mål, jeg havde jo forskellige mål sat op for, hvad jeg gerne vil nå den uge her. Og jeg må sige, at et af de mål, jeg faktisk har nået, og det, jeg kalder det nytårsforsæt, det kan man da godt sige, det var, jeg vil lave en short video. En af de her videoer, man skyder på det høje format, dem lovede jeg mig selv, at jeg ville lave 2 til 3 stykker af om ugen, og det faktisk lykkedes mig at lave hele 5 stykker den uge her. Så det er jo i hvert fald gået ganske udmærket. Hvor langt er sådan noget med alle de andre mål? Der kniver det nok en lille bitte smule mere. Man tror altid, man kan nå mere, end man i virkeligheden kan. Og det er jo nok bare sådan, det er, når man starter op på et år. Hvis man sådan kigger på det, hvad er det så ikke har noget, som jeg rigtig gerne ville nå indtil videre? Jamen, jeg havde jo planen om, at jeg ville lancere en webshop, og det er, at jeg har fået sat domænet op, og så er jeg egentlig ikke kommet et skridt videre, og jeg har heller ikke fået lavet noget den weekend her. Man bliver sådan lidt... Den første weekend, vi skal jo også lige i gang med året, og vi skal også passe på, at vi ikke kaster os ud alt muligt, og bare tæsk og løs, så når vi jo en frygtelig masse, hvad skal vi så lave resten af året? Ej. Jeg havde håbet lidt, at jeg havde nået den her webshop, jeg kunne præsentere den her i dag, og sige, nu kører den her webshop, og der vil være helt åbne døre, man kan følge med i den. Men det skal nok lykkes før eller siden, så kommer jeg i mål med, at det kunne være, at jeg kan snige mig hen til computeren løbet her søndagen, og få lavet lidt på webshoppen. Men hvordan er det gået med dine mål? Det her med nytårsforsætter. Er det noget, man når, eller er det mere noget, man sådan tænker, nu finder vi på noget der, når vi står der kl. 12, og champagne er sur, og den skal hældes ned, og alle de her ting, og så finder man på et eller andet, og man lover sig selv. Har du været god til at dele det op i delmål? Det har jeg gjort, og ellers har jeg aldrig nogensinde nået. Så ved jeg, så når jeg ikke så langt, så mit bedste råd til dig sådan søndag her, det er nok, jeg synes, du skal dele dine mål op for i år i nogle delmål. Jeg har også et mål om, at jeg skal dyrke noget mere motion og sådan noget. Det er også lykkes meget godt. Jeg kommer stadig 3 gange den uge her. Det er jo udmærket. Det var også 3 gange, jeg skulle afsted. Det er ligesom derhen til. Jeg kunne godt tænke mig at nå at køre. Jeg har fået sådan en sindssyg idé om, at jeg vil køre 40 km på 1 time. No! På et eller andet tidspunkt til sommer. Det har jeg kunne før, så må det ikke det kunne lade sig gøre igen. Men det er jo noget med, at man tager et skridt ad gangen, når jeg ikke tror, at man kan nå det hele den første weekend. Så kommer man jo ingen vegne. Så det var egentlig budskabet her i dag. Der er ikke sket så frygtelig meget den uge her, så det er jo ikke så uventet. Det er jo som det er. Så ja... Jeg vil egentlig ønske dig en fantastisk weekend. Jeg glæder mig rigtig meget til i morgen. Jo, i morgen der er der faktisk sådan, at jeg lancerer video nummer 2 i et SEO-kursus, som er lidt en opdatering af et SEO-kursus, jeg laver hvert år. Jeg plejer gerne at lave sådan en ny version hvert år. Jeg havde faktisk håbet på, at jeg havde lavet alle 5 videoer i den uge her. Det har jeg simpelthen ikke kunne nå. Så i morgen der kommer video nummer 2 i den her serie. Jeg skal nok huske, at jeg simpelthen ikke lige kan få delt videoen under her, når det er, den er færdig, lige får lagt et link til den dernede, så du i hvert fald har en mulighed for at finde den der. Så ja, tilbage er der bare at sige, at jeg ønsker dig en fantastisk søndag. Jeg glæder mig til, at vi ses. Hej.